Nå, nu har vi lavet en sinuskurve. Nu tænker jeg, at vi laver en sinuskurve mere, så vi kalder det lige 2 sinus til v. Og den fase forskyder vi. Først så skal vi lige have den til at ligne den første, så vi tager den første her og kopierer Ctrl-C og Ctrl-V. Så har vi fået lagt den over. Men hvis I lægger mærke til det, så har den også ændret fra A3 til B3. Altså I kan se, der står B3. Det er sådan set ikke meningen, for x-aksen er jo stadig x-aksen. Så vi ændrer lige den her tilbage til A. Sådan. Det er det første, vi skal gøre ved den. Men vi skal jo også have en faseforskydning. Vi skal jo ligesom skubbe den. Så lad os definere en fase. Og lad os lige sætte den til 0 i første omgang. Den her 0D3, den vil vi gerne have bygget ind. Så vi tager vores oprindelige fase og trækker faseforskydningen fra her. Når vi gør det, og bagefter så tager jeg formen og trækker den ned, for at den så stadigvæk skal tage fat i den her kolonne D, række 3. For den stadig tager fat i den, så skal vi have bygget dollar på. Så jeg tager alt GR foran tretallet og alt GR foran D. Sådan. Nu kan jeg trække den, uden at der sker noget. Den har stadig fat i D3. Lad os prøve at kigge hernede. Jo, A41 minus D3. Så det var jo sådan set skønt. Nå, vi vil gerne have dem begge to tegnet i en graf. X-aksen er stadig graderne, og nu har vi så 2 sinuskurver. Så vi vælger lige begge sinuskurverne og tegner en graf. Det gør vi ved indsæt, punktdiagram og den bløde kurve igen. Og her bliver man lidt snydt, men det er fordi den blå den ligger inde bagved. Jeg tager også lige og ændrer gitteret ligesom før. Og jeg tager også lige x-aksen og gør den en lille smule tykkere. Formater akse, ligesom jeg gjorde før. Stregtype, sætter den op til 2. Luk, så vi bedre kan se x-aksen. Nå, lad os prøve at se, hvad der egentlig sker, hvis vi ændrer den her fase. Lad mig lige flytte den op, så vi kan lege med den heroppe. Fasen. Hvad hvis jeg giver den for eksempel en faseforskydning på 10 grader? Hvad sker der så? Så kan vi begynde at se den. Den er lige forskudt 10 grader hernede. Det passer meget godt. Det er 20, 40, 60, 80, 100. Hvad hvis jeg havde faseforskydet den 20? Hvad sker der så? Ja, så rammer den lige netop 20. Så nu kan I se den oprindelige, og så kan I se den, der er forskudt. Ja, det var det for nu.